Okay, Durex merch er faktisk ret fedt. Ja, jeg ved det godt. Jeg tjekkede det ud i går. Seriøst, hele mit klædeskab, det er bare fyldt med Durex merch. Ah, også mit. Okay, okay, okay. Vent, har du så også den her? En Durex bamse, selvfølgelig har du det. Okay, men har du så merch fra da han ramte 100k? Prøv, jeg har det hele, mand. Oh my god, lad os være bedste veninder. Altså, jeg siger det bare, hvis man har Durex merch, så er man ret sej. Behøver jeg sige mere? Behøver jeg sige mere? Hej Durex, det behøver du slet ikke. Godt så. Hvis I ikke har tjekket mit merchandise ud nu, så er der altså link til det lige nede i beskrivelsen. Der kommer meget snart noget nyt derinde, så det skal I selvfølgelig se frem til. Men indtil videre, så er der altså Durex Miner merch derinde, og der er også 100k merch, og jeg har min Durex computer. Hop ind og tjek det ud i hvert fald. Det kunne være sindssygt nice. Tag sig et reklame for mig selv. Det skal man lige huske at sige, ikke? Og lad os så komme i gang med den her video her. Hvad så sammen? Og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi endnu en gang ind på Firecraft serveren. Og der vil som altid være IP på skærmen, hvis man har lyst til at join. Det kunne være mega fedt at se jer ind på Firecraft serveren. Altså jeg spiller sådan rimelig tit herinde, så kom ind og spil mig. Og med alle de andre spillere, det vil være mega fedt i hvert fald. Hop lige ind og join serveren, fordi jeg har mega fedt herinde, og vi sidder og spiller OB Prison og alt sådan der. Hvad hedder det? Der er kommet en ny update ind på serveren, og vi skal tage et kig på det i dag. Det bliver mega mega nice. Altså der er mange af jer, der har spurgt Durex, hvornår viser du den nye update og sådan noget, fordi jeg aflyste jo ligesom min stream, hvor jeg vil vise den nye update. Det må I meget undskyld, men det kom jeg altså til, eller det var ikke noget jeg kom til. Men det gjorde jeg simpelthen fordi at jeg ved at hver gang jeg livestreamer ind for serveren, så kommer der altid lag problemer og folk har svært ved at komme ind, fordi der ikke er plads til alle. Altså alle der kigger med på streamsene, de vil rigtig gerne ind og spille samtidig med at jeg er live selvfølgelig. Og det kan jeg godt følge jer i, men det gør altså at der kommer lag problemer og sådan noget der. Så livestreams dem, jeg ved ikke helt hvordan vi gør det i fremtiden, men vi skal lige have fundet ud af det. Jeg skal lige finde ud af med Drux, hvordan vi præcis gør med livestreams, fordi der kommer rigtig mange online lige så snart at vi går live altid. Så ja, altså hvis I godt kunne tænke jer at spille på serveren, så kom ind. Også når jeg ikke bare er live, altså kom ind nu. Hvis I sidder og ser den her video lige nu, bare join serveren, fordi så kan I komme ind og spille. Og jeg er måske online, når I kommer ind og sidder der. Men når jeg er live, så er det bare sådan lidt sværere, fordi det lagger, og folk har svært ved at komme ind, fordi der er fyldte servers og alt sådan der. Det er lidt besværligt på livestreams. Så det var egentlig bare derfor, at jeg aflyste den. Så jeg vil hellere ligesom give, altså nu kom der ligesom en update, ikke? Så der er også mange spillere inde alligevel. Så i stedet for at der både var mange spillere på grund af en update, og at jeg livestreamede, så vil jeg hellere bare ligesom give folk muligheden for at spille den nye update, uden at jeg kommer ind og ligesom ødelægger det hele ved at lave en livestream. Og så er der bare lag, og alle de der, som bare vil prøve updaten af, de bliver bare nederen over det. Så jeg valgte simpelthen ikke at livestream, og jeg håber, at det er okay. Men vi kommer til at livestream meget snart igen ind på Firecraft. Det lover jeg i hvert fald. Men ja, inden vi starter på den her video helt, så kommer dagens subscriber som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at poppe op og blive dagens subscriber, så kan man bare lige skynde sig ned og trykke på den røde abonner-knap. Og så trykke på klokken lige bagefter. Det kunne være mega fedt, hvis du har lyst til det. Så kan man altså poppe op og få et shoutout og blive dagens subscriber i videoen, eller den næste video hedder det så. Men tusind tak i hvert fald for at abonnere, til dig der poppede op, det sætter jeg virkelig pris på. Og til dig der kigger med, så skynd dig lige ned og abonner, hvis du ikke har gjort det, og hvis du har gjort det, så tusind tak, det sætter jeg pris på. Hvad er det, vi skal tage et kig på den nye update. Det første som der er kommet i den nye update, det er altså at man nu kan upgrade spawners. I kan se her at jeg faktisk har stået lidt af FK. Den her, hold da op, den er højt op. Okay, den er altså op på 53.000 mobkills den her nu. Og de andre der er på 8.000 her. Hvor meget tjener jeg lige på den? Lad os lige hurtigt prøve. Hov, det var ikke det jeg ville. Men kan jeg ikke? Nå ja, vent, jeg skal hernede. Sådan der. Og så trykker jeg her claim. Sådan der. Hvad tjente jeg der? 1,1 trill. Okay, det er meget godt. Det er meget godt. Lad os lige hurtigt claim alle sammen, undtagen den dyre, tænker jeg. Og så kan vi tage et kig på mob upgrades lige om lidt. Eller mob spawner upgrades, hedder det jo. Hov, nej, vent. Jeg kan til at claim den her på 53.000 eller så. Hvor meget fik jeg? Jeg fik, nu skal jeg lige se. Jeg fik, hvor var det henne? Det er 7,4 trill. Okay, vi tager i hvert fald lige et kig på de her mob upgrades. Det som man simpelthen kan, drenge og piger, det er at man nu kan højreklikke på spawners, og så kan man altså upgrade sine spawners. Man kan for eksempel upgrade, det er godt nok lidt dyrt, ikke? Altså det koster rimelig mange coins, men man kan simpelthen upgrade den, og det er mega mega sindssygt. Prøv at se, dobbelt mob, så får man altså dobbelt mobs end hvad man plejede ved at upgrade den her. Man kan upgrade, der står coins drop. Hvad står der? Med den internt på dine spawners kan der nogle gange spawne random coins, så der kan man simpelthen få coins som simpelthen bare dropper. Det koster godt nok et par millioner coins, godt nok. Så det kræver lige man sparer lidt op. Der er penge drop med den interne på dine spawners kan der nogle gange spawne random penge. Det er også meget sindssygt. Og special mob med denne interne på dine spawners kan der nogle gange spawne special mobs. Okay, det er rimelig sindssygt. Hvad hedder det? Noget som man lige skal bide mærke i, når man upgrader, det er altså der står her nede i bunden, bemærk at hvis du smadrer din spawner, så mister 10% af den betalte upgrade beløb. Så det vil sige, hvis jeg for eksempel upgrader for 5 millioner, og jeg så smadrer den, og jeg så placerer den igen, så har jeg altså mistet de 10% af de coins, så man skal altså, ja, man skal ligesom købe det igen, men det er kun 10% af det der ligesom er mistet, ikke? Så det kan godt svare sig at upgrade, men det kan ikke svare sig at upgrade og så smadre sin spawner. Det kan det i hvert fald ikke. Så
Så det er i hvert fald den nye update, og det er super nice. Jeg har ikke lige penge til at upgrade noget af det nu. Det tænker jeg, eller coins har jeg ikke penge til. Hvad kan man sige? Jeg har i hvert fald ikke coins til ligesom at kunne upgrade. Det var det jeg mente. Men vi kan i hvert fald godt lige trække de her penge her. Så det er super nice, at der kommer sådan spawner upgrades. Og man skal lige bide mærke de der 10% der, som ryger af beløbet, når man smadrer dem. Det er rimelig vigtigt. Hvad hedder det, noget andet, som der også er kommet? Det er egentlig bare en lille feature, som jeg synes personligt, det er ret nice. Det er simpelthen, hvis man går ind i settings, bum, sådan der, så kan man simpelthen slå nogle flere settings fra. Nu der er selvbeskeder, man kan slå fra, så det er sådan rimelig nice, synes jeg. Der er besked lyd, klik her for at slå besked lyd til eller fra. Det er, når man får MSG, er jeg ret sikker på, så kommer der ikke en lyd. Har jeg slået dem alle sammen fra nu? Det ved jeg ikke, om jeg har. Det tror jeg, at jeg har. Men det kan man simpelthen slå fra, hedder det. Og det er super nice. Altså, der er alle mulige ting. Og MSG-lyd, den er der. Okay, vent. Hvad laver folk nu? Er det backup? Nå, vent. Men hvad er det her? Det er lotteri. Lotteri. Lad os lige hurtigt prøve at deltage i den. Jeg tror, det er den her lotteri. Og så... Wow! Okay, er der kommet lotteri herinde? Jeg har slet ikke set det. Køb billet. Klik her, for den koster 1500 coins. Okay, du fik købt en. Okay, jeg har købt en simpelthen. Og jeg ved ikke lige... den roller nu. Vinder jeg? Jeg ved ikke om... Hvad vandt? Der var en, der vandt rimelig meget. Det var Matt, der vandt. Okay, nå, men jeg vandt ikke, men det var da rimelig sindssygt. Hvordan, jeg har slet ikke set, der var lotteri. Hvordan læser man alt det her om det, der er... Okay, lotteri-info. Læs her for at læse om hver time roller lotteriet. Du kan købe billet for at deltage. Alle kan spamme. Alle har samme chance for at vinde. Okay, lotteripulje. Det giver mening. Okay, så alle smider coins ind, og der er lotteri på nogle penge og sådan noget der, så har alle bare en chance for at vinde. Det er rimelig cool. Det er der simpelthen kommet ind på serveren. Jeg ved ikke lige, hvor længe det har været der. Det her, det er pengeflip. Okay. Og det er mange penge. En trill. Okay, lad os lige flip den. Den valgte spiller ikke online. Spilleren skal være online. Okay, lad os prøve at se den her. Folk er slet ikke online. Hvad lidt? Kan jeg lave en måske? Brudes på eget ansvar. Hvordan laver jeg en? Pengeflip hjælp. CF opret pris. Okay, lad os lige prøve at gøre det. CF opret, og så lad os se. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det er en milliard, og det her, det er en trillion. Okay, sådan der. Godt. Vi har lavet en på en trillion, tror jeg. Lad os prøve at se. Hvor er jeg henne? Er jeg her? En trill. Join min coin flip. Sådan der. Jeg skal lige prøve at se, om der er nogen, der joiner. Det kunne være lidt sjovt i hvert fald. Bare lige for at teste af, ikke? Pengeflip. Okay, lad os prøve at se. Nej! Jeg tabte til Singo. Gigi. Nå, det var meget sjovt alligevel. Men det kan man åbenbart også inde på serveren. Altså, der er mange ting, som jeg ikke lige vidste. Jeg ved ikke, om der er kommet nye events endnu. Nej, der er stadigvæk kun vores 4 events her. Men jeg tror altså snart, at der kommer nogle nye events. Dragson arbejder simpelthen på det. Hold da op, hvorfor har jeg så mange penge? Vent lige lidt. Nå, jeg ved godt, hvorfor jeg har så mange penge. Okay, jeg har sindssygt mange penge. Der er sikkert sindssygt mange af jer, der også har skrevet den i kommentarfeltet allerede. Julix, du har mega mange penge. Jeg har slet ikke lagt mærke til det. Det må I meget undskylde. Men jeg har åbenbart mega mange penge. Og jeg fik en besked fra Ralleplace tidligere med, at han sendte mig en masse penge. I kan lige se det på skærmen her. Og jeg er ret sikker på, at det er ham, der ligesom sendte mig en masse penge. Så tusind tak til Ralleplace i hvert fald for at donere så sindssygt mange penge. Det er rimelig sindssygt. Så jeg tænker, at det vi skal nu, det er, at vi skal /rank up all. Og så må vi se, hvor meget prestige vi kommer op i. Hvad er vi lige nu? Vi er 147, kan jeg se. Okay, lad os lige skrive /rank up all. Sådan der. Og så prøver vi simpelthen bare 3, 2, 1. Bum! Og vi ranker simpelthen op. Let's go. P149. Vi kommer op i P50. 51. 52. Kom vi op i 53. Okay, det kører bare derudad. Det er simpelthen for fedt det her. Vi ryger bare opad. Det er nice jo. Altså prøv lige at overveje, hvor meget præcis vi bare går op i. Det er et smukt syn det her. Altså vi ryger bare op i præcis. Det er også det her, vi gjorde i sidste video. Det er mega nice, at man bare kan gøre sådan her. Altså det er tusind tak til Ralleplace for at have sendt så mange penge. Det kan vi virkelig godt bruge. Prøv lige at se det her præcis, vi kommer op i. Vi er allerede mega højt. Vi er 170 næsten. 169 kom vi op i, tror jeg. Ja, GG. Okay, rimelig sindssygt, vil jeg sige. Vi har en masse af dem her. Det kan være, at vi kan være heldige at få en wolf spawner faktisk. Det vil jeg rigtig gerne have til min samling. Så nu må vi lige se, om vi kan få det. Lad os håbe på en wolf spawner. Kan I lige flytte jer? Det er da godt nok irriterende. Vi har ikke flere. Vi skal lige over i den her. Okay, wow. Ralle har lige sendt mig flere penge. Okay, mener de det her? Hvorfor er det, de skal stå ordentligt i mit hoved sådan her? Det der er irriterende. Okay, jeg bliver bare lige ved med at spamklikke den her, indtil at vi ikke kan mere. Men hold da op, vi fik lige sådan 5 quill mere af Ralleplace. Det er rimelig sindssygt. Vi fik ingen wolfspawner desværre. Det er der altså ikke noget at gøre ved. Jeg smed lige dem her ind i P4. Sådan der. Der har jeg skæbt alle mine bomber. Okay, tak Ralleplace. Ralleplace. Det er altså rimelig sindssygt med 5 quill. Det er rimelig vanvittigt. Hvad er folk egentlig op i? Der er egentlig 622. Det er X-Funder, der
der er i præcis 622. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er i højre. Der er en, det er ham der Vango. Han er i 561. Der er, hvad er der ellers? Er der nogen, der er højere oppe? Jeg tror, det er det højeste. 622, jeg er ret sikker på, det er det højeste. Det er jo fuldstændig sindssygt. Præcis 622, men hvad skal der lige ske for det? Der kommer vi altså også op nu. Er vi klar på det? Sådan der, rank up all. Bum, 170. Altså, vi ranker bare videre op. Det er, jeg tror faktisk næsten, er det ikke 175 eller sådan noget, hvor det så ikke kan besvare eller betale sig mere. Vi er lige præcis 175 nu. Det kan være, at vi skal til at bruge vores de her mythic crates for ligesom at rank up. I don't know. Men ja, det er i hvert fald mega nice, at vi allerede er oppe i 175. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg bruger altså lige de her keys her også, bare lige sådan så, at vi kan håbe lidt på en wolfspawner. Det kunne altså være fedt. Jeg vil mega gerne have en wolfspawner, og man kunne sådan set få den herinde i den her, men jeg er ikke særlig heldig særlig tit. Så det er sådan lidt ærgerligt, ikke? Men ja, det kan man altså få. Åh, oh, nu sender folk mig også rigtig mange penge. Åh, oh, hvad skriver Ralleplace? Så er Singu sgu i gang igen. Med hvad? Det ved jeg ikke lige, hvad han er i gang med. Nå, whatever. Men det er mega nice. Altså, kæmpe skud ud til Ralleplace for ligesom at ja, sende så mange penge. Hov, ikke spawn. PH. Sådan der. Det er mega god stil. Ring op her. Jeg løber lige rundt og fikser mit plot lige nu. Og så var der faktisk en, der gav mig den her pickaxe her. Det var mega pænt af ham jo. Så tusind tak for den pickaxe. Altså, jeg ved ikke lige, hvor god den er. Men der står substitute. Så hvis I ikke har gjort det, så altså, den her pickaxe, den taler sandt. Det er 100% sikkert. Så skynd jer lige ned og subscribe, hvis I ikke har gjort det nu. Tak for pickaxen i hvert fald. Det var ham her, Blablak, der ligesom gav mig den. Tusind tak. Okay, drenger piger, jeg har simpelthen bygget mit plot op igen, som I kan se. Og ja, det er blevet mega nice. Altså prøv lige at se, jeg har også opgraderet de her plot spawners. Eller ikke plot spawners. Jeg har opgraderet de her plot miner faktisk. Og nu kan man simpelthen komme over til mit plot og mine. Og man kan bruge min shop også. Det er også sat op på en eller anden mega nice måde. Jeg er ret sikker på, prøv at se. Altså nu er den godt nok lige fyldt. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er fyldt. Fordi jeg har faktisk slået, man kan nemlig slå sådan noget her til. I kan se hernede i bunden, der er sådan noget autocell her. Og nu slår jeg det. Åh, oh, vent, nu er det slået til. Vent lidt. Hvis nogen sælger, prøv lige at prøv at sælge nu. Hvad er det, vi skal lige sådan her kan jeg skrive. Bum. Okay, sådan der. Prøv at sælge nu. Så ved jeg ikke om det virker. Oh, den blev solgt. Okay. Så nu burde det virke i hvert fald. Jeg ved ikke om den her den også virker. Lad os lige prøve at slå den fra. Sådan der. Oh, nu er det slået til. Nå, okay. Men jeg ved ikke lige hvorfor den er slået fra som standard, fordi på nogle af dem er den slået til som standard. Nu er den slået til, og her der ved jeg ikke om den er slået fra eller om den er slået til. Nu er den også slået til. Okay, de er slået til på dem alle sammen nu, og jeg tror man kan sælge uendeligt. Så hvis man har lyst til at bruge min shop og tjene gode penge ind på serveren, så skal man altså bare lige skrive skråstreg P, mellemrum H, mellemrum Judex Gaming, mellemrum 3, og så kommer man altså over til mit plot, så kan man løbe herover, og så kan man mine i de her miner, hvis man har lyst til det, eller til det, og så kan man simpelthen bruge de her shops her, og tjene altså mega gode penge, så det er mega smart i hvert fald. Jeg håber i hvert fald, at I har lyst til at bruge min shop, hvis I har lyst til det. Nu har jeg i hvert fald sat det ordentligt op, og den er repareret og alt muligt der, så det er mega nice. Og ja, som sagt, så er der altså kommet en ny update inde på Firecraft serveren, så hop ind og tjek den ud. Der er IP lige her på skærmen, hvis I ikke har været inde endnu. Det vil være mega fedt at se jer herinde. Vi kan desværre ikke break up mere i dag. Jeg kan se folk, de bare bruger min shop. Det er mega fedt at se nede i chatten. Men ja, tusind tak, fordi I ser med på den her video. Hvis I har nydt den, så smid gerne et kæmpe like på den her video her. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og abonner. Det vil også være mega fedt at have med. Tusind tak, fordi I har set med i hvert fald. Det sætter jeg virkelig pris på. Jeg håber, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej!